Dagens gårdbesøg finder sted hos Anne-Marie og Knud Toft Andersen på gården Nødskov. Her er der også tradition for at vise gårdens bedste dyr frem på dyrskuer. Det sker for at konkurrere med andre udstillere og vise landbrugs bedste sider frem for dyrskuegæsterne. Familien var derfor et naturligt valg, da landbruget på Lemvig-egnen også fik tilbud om at deltage i en teaterforestilling ved Bovbjerg Fyr på vestkysten. Nikolaj, du må godt stille den, fordi jeg har brug for alle sammen nu, så bare stil den. Her har Odin Teatret i flere år inddraget landmænd i sine forestillinger. Det er der, hvor I... Ja. Vi har de to små, Bianca og Nikolaj, som er med, og som utrolig gerne vil være med der. Så det var det, der gør det med. Det var 3 år siden det startede, hvor vi skulle ligesom prøve at se, om vi kunne bruge en ko eller en eller anden ting. Og så er det egentlig nogle utroligt spændende mennesker at være sammen med sådan nogle teaterfolk. Jeg skal hedde Koen, fordi vi skal være med i sådan et skuespil. Det har altid blæst i Vestjylland. Altså, koen er blevet ridevant, siden den er begyndt med at gå i teater. så det har vi haft en ko, der har været før. Allerede første år, så havde vi så Knud og Anne-Marie, som så sagde, jo, vi har faktisk en jazziko, der er sådan ret, og vores datter Bianca, den er meget kæle, altså den er sådan ikke sky og sådan. Og så straks skulle man, men kan hun ride på den? Ja, det tror jeg da godt, hun kan. Og sådan. Det kan vi da godt prøve. Og så stod vi og prøvede det en kold og blæsende martsdag, hvor det virkelig sådan støvregnede, virkelig dårligt vejr. Men altså, så det er jo landmænd, så tager de bare en vindjakke på. Så synes det var lidt vanvittigt, at der stod en mand med en fordel med en harmonika, og så prøvede at lave noget med deres datter og en balletdanser, jeg også havde med derude, som stod og frøs op på Knuds Bigball. Men så kunne de jo se det. Der var en mening med galskaben, fordi det er klart, at det er fedt, at der står en og danser ballet op på Bigballen, og koen står derunder. Og jeg laver altid en lille bit historie, hvor man... jeg laver altid en lille historie, det er ikke bare sådan, nu skal I se det, altså en start og en slutning. Og så fik jeg også Nikolaj ind, fordi landbruget er jo også små firehjulstrukne, hvad de hedder, de der... Sådan nogle... De firehjulstrukne små... knaller med 4 hjul, eller hvad man skal kalde dem, som mange landmænd har. Og det var Nikolaj jo straks, men den kan han køre på. Så det er fint, fordi nu laver vi et meget nostalgisk billede. Det er hyggeligt. Vi har en jazziko, vi har halm, vi har en balletpige. Det er meget rørende og meget poetisk. Men så skal vi have brudt det. Så han blev lykkelig, da jeg siger, og så sænker vi hende ned, så kommer du ræsende ind på den der firehjulstruk og sætter balletpigen om bagpå og kører ud. Altså så har vi også både vist landbruget, som kunne have været anno 1911, men også 2011. Så fik jeg ideen med at lave en publikumsopbygning, altså bygge et kolosseum af halm. Og det virker, og det har jeg så gjort mange, og det virker virkelig. Altså det tager lidt tid at overvise dem stadigvæk. Ikke herude mere, nu er det 3. gang. De siger bare, det skal vi nok klare det. Men de synes, at det er fedt, altså, og synes, det er flot, og det er fantastisk. Jeg ville aldrig kunne gøre det selv. Det tager lang tid med en trillebør at stille de der 45 tons halm op. Så plus at jeg synes, det er sjovt, fordi det er tydeligt bare ved at se på det. Kan du se, at det her er et samarbejde? Altså hvis der er en, der klatrer op og ned ad tårnet, og der sidder en musiker og spiller cello, og der står 60 people, men så kan du allerede se, at det her er et samarbejde mellem 3 forskellige, nogle klatrere og nogle musikere og nogle landmænd. Og der synes jeg, at det er rigtig sjovt. Og så kom de jo, så siger de, vi skal også have nogle dyr med. Det er nogle helt anderledes mennesker, de tænker anderledes, end dem vi normalvis omgås. Tit og ofte kan man godt blive lidt, hvis man omgås mange landmænd også sådan, så de tænker ikke på samme måde, som sådan nogle teaterfolk de gør.
Hvad kan man bruge en ko til i en teaterforestilling? Ja, den kan de bruge til hver. Nu malker de en lidt, og de kan ride lidt over den, og ellers så bare træk man dyr. Der er både hest og kanin og får og gris og så der har været mange slags forskellige dyr derude. Og i bund og grund, altså som jo hele byttehandels væsen og hele den her forestillingsvæsen, er jo at spørge dem, om det er de bedst til, om det de kan. Altså, og Bianca var god til at ride på koen, og Nikolaj var god til at køre på den der, og Knud var rigtig god til at styre traktoren med bigballen på. Og så er de professionelle inden for deres lille verden, og jeg har et redskab som en hver anden. Altså, Knud har jo, altså hvis jeg har en balletdanser, der danser i 20 år, så har Knud jo kørt lige så længe traktor. Så han ved jo godt, hvad det er, han er gang i. Og det er fantastisk. Ude af kurs kæmper et skib. Man hører de fortvivlede skrig. I fuldmånens skær, før natten er omme, samles de druknedes lig. Det er jo meget bevidst, at når jeg er i en landsby, så siger vi kan ikke bare have de kulturelle folk i landsbyen, eller kun dem, der kommer på skolen, eller kun dem, der kommer i kirken. Eller... Så derfor var det også sådan en måde at få sådan synliggjort hele landsbyen. Og så siger man så, hvad kan I? Nå, vi kan ikke synge, siger så. Om kan I danse? Nej, vi danser ikke særlig godt. Så siger man, I har en traktor, ikke? Jo, selvfølgelig har vi en traktor. Vi har også en vogn, ikke? Jo. Selvfølgelig har vi en vogn. Men det kunne også være flot, for så kunne dem, der kunne synge, kunne så komme kørende i en vogn, kørt af traktoren. Og så er de pludselig på. Så det, jeg får ud af det, jeg får både, at landmanden er til stede i byttehandlen og er med, og man får de grupper til at mødes, som måske normalt ikke mødes, når man laver en kulturel ting. Jeg håber, at de får det ud af det, at de synes, at det er, at det er noget, de selv gør, og de selv er med i, og kan gå på det arbejde, som bliver monotont og tungt og i løbet af året. Og jeg tror, det er rigtigt. Altså, det bliver jo noget ensomt at være landmand, og måske mere og mere ensomt, fordi der bliver færre og færre. Greven og primus, svensken perøv, flæsk med fedt i bunke, brændevin i dunke. Greven og primus, svensken perøv, flæsk med fedt i bunke, brændevin i dunke. Greven og primus, svensken perøv. Billedet med en pige på bigballen er jo både det er meget fragil, altså det er meget skrøbeligt, en pige med strutskørt, som er 10 år og rangletyng og stikker benet lige op i luften, og så en kæmpe stor traktor med rigtig mange hestekræfter. Det billede. Men så er det også billede, altså det billede af de store voldsomme, som møder det der skrøbelige, men så er det også billede af, at nu er balletskolen for første gang i Den Kongelige Ballets historie flyttet til Vestjylland. Nu kommer danserne, nogle af solodanserne kommer faktisk nu fra Vestjylland. Det vil sige, efternavnene skifter. Før hed de Schandorf og alle mulige andre Hellerup-navne. Nu behøver det også at hedde Petersen og Nørgaard og hvad det nu hedder. Så det er også et billede på det, jeg fortæller, at jamen, landbrug og ballet, det er landmandens datter, der danser ballet. Og det var det nok ikke så meget før, fordi der var alt for langt over til København. Og altså, det var lidt ligesom, de skulle være så ekstremt heldige for at blive opdaget herude. Men det bliver det jo nu. Det er de enkle billeder, der rammer folk. Altså, det er enkelheden. Fordi hvis jeg havde fået 300.000 til at lave forestilling, så kunne jeg godt lege 6 elefanter, men jeg tror, at folk hellere vil se 6 islandske heste komme ind og lave noget, så fordi hold op, det er jo dem, der går her. Også fordi min intention er jo også at sætte dem selv i gang med at drømme, ikke? Det gør man ikke. Hvis du ser 6 elefanter, så hold da op, det har kostet kassen, det her, ikke? Men hvis det kommer 6 islandske heste ind og laver en koreografi, jamen så kan de sige, det sidder den hestepigen der, jamen det kan jeg jo måske godt lave en gang. Det kan godt blive min gebet, det går sammen med det, jeg laver. Og så synes jeg, man har vundet meget. Rigtig, rigtig meget. Ja, det skal du være, for du skal min lille ven. Men jeg har det håb tilbage, at jeg får mig hen igen. Ja, hen igen. Ja, hen igen. Ja, hen igen. Jamen, jeg tror
også teater, de har lært andre mennesker, altså lært landbruget at kende. Jeg ved også, de har haft nogen med ude i Holstebro, hvor de har ligesom holdt dyr med. Så det tror jeg egentlig, og det tror jeg, det er de bekendtskaber, man laver der, som man kan udnytte mere bredt også i teater. Det er igen de kløfter der, som jeg tror, man er med til at udjævne. Men I har jo også nogle fordomme om, hvad teater er, og hvad teaterfolk er for nogen. Det har vi det helt sikkert også. Og det er blevet gjort lidt til skamme, må man sige. Ja. Det er nogle utrolige arbejdsomme folk, det må man sige.